dejligt, Rasmus. Nej, det er da bare en sten. Hey, kom. Kom frem ud. Sådan. Rasmus. Ja, kom. Kom frem, kom. Kom. Dygtig. Og ja, kom frem, kom frem, kom. Nej, kom frem, kom. Nej, vi skal ikke hjem, kom frem, kom. Rolig, ja. Han prøver lige grænser, han vil gerne vende om, og han vil gerne hjem. Han gider ikke, siger han. Men ja, nu er det da heldigvis ikke ham, der bestemmer. Ikke, Rasmus, der er kun én høvding, og det er mig. Og godt, dreng. Dygtig.